Videoen præsenteres i samarbejde med Fødevarestyrelsens Klam eller Clean-kampagne. Du kender det måske nok. Din elkedel er begyndt at sige underlige lyde og ser sådan her ud. Så er det blevet tid til at afkalde den. Vi bruger eddikesyre på 32%. Først bringes 1 liter vand i kog. Når den er færdig med at koge, så kommer du 100 ml eddikesyre i. Som i et hvert andet tv-køkken, så har vi allerede afmålt de 100 ml eddikesyre, og dem hælder vi ned i elkedlen nu. Og så lader du den bruges af. Ja, og så er elkedlen færdig med at bruges af. Og nu skal du bare skylle den igennem et par gange, eventuelt lige koge den 1 eller 2 gange, og så er den klar til at blive brugt. Og sådan blev din elkedel god som ny. Unger ude, husrådet lige ved hånden.